Ja. Ja, men for dig, som ikke kender os eller mig, så kan jeg jo starte med at sige, at jeg hedder Patricia Højbo. Og det er mig, som har det fede liv. I dag med mig, der har jeg Lærke Hamilton. Lærke er coach. Lærke er et af de dygtigste mennesker, jeg kender. Det er jo, jeg kender rigtig mange mennesker, så det siger ikke så lidt. Det var selv sagt. Ja, jeg har kendt Lærke i et par 20 år, og har fornøjelsen af at arbejde med Lærke nu, og har gjort det de sidste par år, og sammen udvikler vi jo alt det her mindset, alt det her, hvad vi kan gøre med vores tanker, og hvad vi kan gøre med alt det, der sker heroppe. Det er Lærke rigtig dygtig til. Jeg vil gå så langt og sige, at jeg er rigtig, rigtig dygtig til det. Lærke, hun er bare bedre. Og det synes jeg jo er helt fantastisk, det her med, at man selv synes, at man har styr på det. Prøv, det her er styr på. Jeg ved, jeg bliver klogere hver dag. Men at kunne have fornøjelsen af at være sammen med en, der bare er bedre. Altså, det er virkelig en fornøjelse. Det er jeg glad for. Det var godt nok en smuk tale. Ja, en smuk tale. Ja. Det er ligesom om, man er fødselsdag. Ja, lige præcis. Det er ligesom om, man er fødselsdag. Tak for det. Ja. Ja, så det her, vi skal snakke om i dag. Ja, vi har faktisk skrevet en masse ned, og det har vi gjort, fordi der er rigtig, rigtig mange ting, som vi gerne vil få med. Fordi det har du skal masse... være helt sikker på, at ja. I får alt det med, som vi overhovedet har tænkt har. På i forhold til det emne her. Ja, lige præcis. Ja. Det her med at spise på vores følelser er jo ganske, ganske, ganske bredt. Altså man kan sige, at spise på vores følelser, det er én ting. Men det, der ligger inden under det, det, der ligger inden i, det er bredt. Ja. Der er rigtig mange ting going on. Og det er enormt spændende, fordi jeg tror ikke, at der er nogen af os, eller nogen af jer, der ikke kan genkende til, at vi kommer til at spise på vores følelser. Nej, lige præcis. Jeg skal lige også huske at sige, at vi differentierer altså mellem spiseforstyrrelser. Når det er, at vi nævner overspisning, så er det ikke BED, altså binging, som vi snakker om, men det her med, at man kommer til at spise for meget. Vi snakker spiseforvirring. Mm-hmm. Så det er lige vores disclaimer, at vi skiller de her to ting ad. Det er ikke ens betydende med, at man ikke kan bruge nogle af de her værktøjer her. Okay. Men vi kloger os ikke inden for de her meget, meget specialiserede, diagnostiserede spiseforstyrrelser som anoreksi, bulimi og BED. Det er ikke det, vi skal snakke om i dag. Det, som vi gerne vil oplyse om i dag, det er det her med, at det faktisk er helt normalt at spise på vores følelser. Det er det. Det er helt, helt normalt. Alle, tror jeg, har oplevet det på et eller andet tidspunkt i deres liv. Så det er ikke fremmed for nogen af os. Alle kan relatere sig til det. Det, som vi gerne vil formålet med det her live her i dag, det er det her med, at vi gerne vil gøre opmærksom på, at man faktisk kan ændre på det. Det er klart, at de her ting, som sker oppe i hovedet, der er også noget biokemi blandet ind i det, det er jo noget, man skal øve sig på. Så fordi at vi kommer med nogle nøgler her i dag, så er det ikke ens betydende med, at man vågner op i morgen, og så prøver, I got this. Jeg kommer aldrig til at gøre det her mere. Men det er den her øvelse i, og den her bevidsthed omkring, hvad der sker, og hvordan vi kan blive bedre til at være i det. Ja. Og altså, man kan sige, at i bund og grund kan vi jo ikke gøre så meget ved noget, vi ikke er bevidste om. Så det er jo egentlig helt op i toppen at sige og få en bevidsthed omkring, hvad er det, der er i spil, og hvad er det, der foregår. Og hvis vi ved, hvad der er i spil, så har vi også mulighed for at arbejde med noget. Ja. Hvis vi ikke ved, hvad der er på spil, og hvis vi ikke er bevidste om det, så er der ikke noget at tage fat i. Nej, så det er bevidstheden om det. Så snart vi får den, så har vi faktisk en mulighed for at kan ændre noget. Det er rigtig, rigtig svært at ændre noget, vi ikke er bevidste om, eller ændre noget, hvor vi ikke er klar over, hvad det i bund og grund handler om. Mm-hmm. Sådan noget som at spise på vores følelser, det er et værktøj i værktøjskassen.
Hvis det er, at du kender lidt til Lærke og jeg, så har du hørt om det her med de her skide værktøjer i værktøjskassen. Og vi gør alle sammen en masse ting som strategi. Vi har hele tiden strategier for at håndtere forskellige ting i vores liv. Og man kan også sige, at når vi har de her strategier, alle strategier, vi har, og alle de ting, vi gør, det gør vi, fordi der er en god mening med det. Ja. Vi gør ikke noget, fordi at det skete af sig selv. Alt, hvad vi gør, det har en rigtig, rigtig god... det giver mening for os. Altså, vi gør det. Nej. Så når det er, vi spiser på vores følelser, så giver det mening for os. Så kan det godt være, at konsekvensen er rigtig stor. Så lad os sige, at manden han har været en idiot. Og vi bliver super kede af det over, at manden han er en idiot. Så får vi en følelse indeni. Og så kan vi rejse os op, gå hen i skuffen og spise noget chokolade. Og lige der, hvor vi gør det, så giver det os noget. Vi vinder noget ved det. Om det er trøst, om det dulmer vores følelser, om vi føler, at vi gør noget godt for os selv det her øjeblik. Vi får noget ud af det, ellers vil vi ikke gøre det. Problemet er bare, at prisen kan være rigtig, rigtig høj. Fordi vælger man sådan noget som chokolade, så sker der jo selvfølgelig noget biokemisk med, at man ens blodsukker stiger, og så aktiverer man insulinen, og så bliver man, mange af os bliver i hvert fald tykkere. Plus at det her store sukker rush her, det gør altså også en biokemisk skade her i jorden. Så der kan være en høj pris at betale, og det er ikke sikkert, at vi lige lægger mærke til det, når vi lige gør det, eller vi har det her med inde i bevidstheden, vi gør det, og så er der den her konsekvens. Og for det første, vi skal huske, det er et værktøj i værktøjskassen. Men jeg vil jo rigtig gerne have, at man valgte nogle værktøjer, som, hvor prisen var knap så høj, som ikke havde så stor en høj pris. Alt det her med overvægt, og det bliver også lidt en ond cirkel, fordi så får vi dårlig samvittighed over det, så slår vi os selv oven i hovedet. Nu har vi gjort det igen, og nu har vi også ryggrad som regnorm, og nu er jeg igen fejlet, og jeg kan heller ikke gennemføre noget som helst. Og når jeg vågner om morgenen, så strammer bukserne, og så... vægten eskalerer, og nu får jeg også snart type 2 diabetes, og så kører det. Det er en ret høj pris. Det kunne være federe, hvis man bare kunne tage et fodbad. Ikke? Men i bund og grund, så vil vi jo bare rigtig gerne have, at man lærer at tage sig af den følelse. Man har. Ja. Så i stedet for at håndtere følelsen med et værktøj, så simpelthen tage sig af følelsen. Og det er noget af det, som vi skal snakke om. Yes. Ja. Ja. Og skal jeg starte ud? Ja. Jeg synes nemlig, at det her det er jo et super, super spændende emne, som ligger mig meget tæt på mit hjerte faktisk. Fordi at jeg tror på, at vi alle sammen kender det her. Og grunden til, at jeg tror, at vi alle sammen vi kender det, det er fordi, at jeg tror, at helt ubevidst og helt, der er ikke nogen, der har vildt os noget dårligt. Men jeg tror egentlig, vi alle sammen har lært det helt, for vi var små af. Når vi kommer ud af vores mors mave, og vi siger nogle lyde, det kan være, at vi er trætte, det kan være, at vi fryser, det kan være, at vi blæn den strammer, det kan være, at der kan være alle mulige ting. Men vi giver udtryk ved at skrige, eller pive, eller knirke, eller hvad vi nu gør, når vi er helt små. Og det, der ofte sker, når vi giver udtryk som spæde, det er, at vi får en sut, eller får en sutteflask, eller får bryst. Så det vil sige, at, og det gør vi faktisk helt fra starten af, og langt hen frem. Så derfor så bliver vi meget, hvad kan man sige, vendet til, at lige så snart vi har en følelse, lige snart der er noget, der er ubehageligt, eller der er noget med os, så bliver vi stimuleret i munden, at vi enten får en sut, eller vi får mad. Og når vi bliver lidt ældre, så og vi er små, vi falder og slår vores knæ. Nå, for søren, slog du dig. Ved du hvad, tag du lige en slikkepind i skuffen. Eller jeg har også en is til dig. Åh, så kan man mærke, nu græder barnet ikke mere. Det hjælper. Så vi kommer til, også som vores forældre eller voksne, kommer faktisk til at tænke, at det var en god strategi, fordi barnet var ked af det, og nu græder barnet ikke mere, så det var en god strategi. Problemet er bare, at der bliver ikke rigtig, man får ikke
taget sig af, hvad problemet egentlig var. Det fik sig jo ikke problemet. Ej. Vi er enige om, Lærke, en slikkepind har i bund og grund aldrig fikset et problem. Nej. Det har det ikke. Og det har, man kan sige, det er sådan lidt tvetydigt, eller der er to sider af det. At på den ene side, så får vi mad ind på et tidspunkt, hvor mad nok ikke rigtig giver mening for problemet. Og på den anden side, så bliver vi ikke trænet i at tage os af det, der er problemet. Ja. Så når vi lige pludselig står og er 30, 40, 50, 60 år, så står vi faktisk uden nogen læring eller nogen øvelse i at tage os af det, som egentlig er. Måske har vi brug for trøst. Måske har vi brug for omsorg. Men jeg tror, mange af os ved ikke engang, hvad det egentlig er, vi har brug for. Fordi vi har aldrig taget den så langt. Fordi der har vi allerede taget noget ind. Lige præcis. Altså, jeg kender det fra mig selv før i tiden. Nu har jeg arbejdet rigtig meget med det her rigtig længe. Og har selv haft diagnose. Været spiseforstyrret i diagnose osv. osv. Så jeg har jo arbejdet med det her på alle mulige forskellige planer. Men det der med, at der sker noget, jeg får en følelse, og så handler jeg. Det går så stærkt, at jeg nåede simpelthen ikke at tænke over det. Og i bund og grund er det... Man kan sige, at du nåede ikke engang at registrere. Nej, jeg registrerer det engang. Hvad problemet egentlig var, nej, før man har spist. Før man har gjort det, ja. Og før man så har fået den her trøst, altså den psykiske effekt af det, men så sandelig også den fysiske effekt, fordi det er der jo også noget af. Helt sikkert. Og vi spiser jo af på alle mulige følelser. Der er også nogen, der spiser på stress. Mm-hmm. Altså vi spiser, når vi er kede af det. Vi spiser, når vi er bange, utrygge, vrede. Er nogen, der kender til det? Mm-hmm. Vi har jo også lidt lært, som jeg er i hvert fald vokset op, det her med vrede, det er ikke rigtig noget, man viser. Det er lidt forbudt. Det er lidt forbudt. Tabubelagt følelse. Ja, nemlig. Ja. Men det er jo en følelse, ligesom alle mulige andre følelser. At nu kan jeg mærke, at jeg bliver vred, så kommer jeg til at spise. Nu er jeg simpelthen så træt i dag, så spiser jeg. Altså, vi får mixet de her signaler op, hvor man jo så egentlig i princippet burde, jeg havde det ord, det findes ikke i mit, men forstår mig ret, ja. At man så kunne i hvert fald hvile sig i stedet for. Og man kunne godt forestille sig, altså, at kroppen må være enormt forvirret, ja, over, at når den sender signal til, jeg har brug for trøst, jeg er ked af det, ja, så fik jeg noget at spise. Nå, okay. Ja. Eller jeg er træt, jeg har brug for hvile, ja, så får jeg mad. Ja, lige præcis. Det bliver, jeg tror, eller jeg har smerter. Ja. Smerter, det er også noget, jeg hører igen og igen og igen. Jeg har simpelthen haft så ondt i dag. Og det er jo klart, når vi har med mange alvorlige sygdomme at gøre, så hænger det jo ofte sammen med en smertepåvirkning. Og det, jeg hører igen og igen, det er, at jeg har virkelig haft mange smerter i dag, så nu spiste jeg noget chokolade. Og det er jo rigtig, rigtig interessant, fordi det er jo en følelse af, altså, at den her lille pige, der bor inde i os, altså, har haft en hård dag og har det svært. Og så bliver det trøsten, hvor vi måske kunne lære at tage den her lille pige i hånden. Og ligesom håndtere følelsen og gøre den bedre. Altså, det er lige før, jeg vil sige, at snakke med os selv, frem for bare at fylde noget i munden. Også fordi man kan sige, at vi kan jo være så i tvivl om, hvad det egentlig er, der er på spil. Og det, der kunne være rigtig spændende, det var jo, hvis vi kunne vente et øjeblik. Ja. Altså give det lidt tid. Ja. Fordi når man har en følelse, og man tænker, nu har jeg lyst til at spise, at man så kunne give det en lille smule tid, for så kunne det jo være, at man kunne få øje på, hvad det er, der er på spil. Ja. Jeg nu arbejder vi jo med super, super seje mennesker. Jeg har sådan en rigtig, rigtig god historie, som faktisk går nogle år tilbage, hvor at jeg havde en kursist, som startede om onsdagen på et forløb. Og så døde hendes far i weekenden, tror jeg det var, fredag, lørdag deromkring, i Spanien. Og som hun forklarede mig, at normalt, så vil jeg jo vende fuldstændig tilbage til mine gamle vaner og begynde at spise helt vildt meget på mine følelser. Men jeg vidste godt,
siger hun, at jamen, så vil jeg bare få et ekstra problem. Så en ting er, at hun stod med at have mistet sin far. Ikke nok med det, så var det i Spanien. Så hun skulle, altså der var alle mulige ting at tage sig af, som ja, om der ikke er nok. Ting, ja, lige præcis. Hun skulle til Spanien og have fragtet kroppen hjem og alt det her. Kæmpe, kæmpe stresspåvirkning. Og hun kørte bare fuldstændig strikt. Altså jeg vil sige, jeg har aldrig oplevet noget så strikt. Fordi det blev hendes helle, at hun skulle i hvert fald ikke have et ekstra problem. Fordi man kan sige, det løser jo ikke problemet. Det er vi enige om. Det er en strategi for at håndtere nogle følelser. Men så står vi bare med et ekstra problem. Fordi på et eller andet tidspunkt, this too will pass. Mm. At manden er en idiot, det går for det meste over. Oh. Det gør det i hvert fald herhjemme. Ja, vi er da stadigvæk gift, så det må jo være gået over. Og det der med, at jeg er træt, det, jamen, det går også over. Mm-hmm. Eller jeg er ked af det. Ja, efter en dag, jamen, det går også over. Det vil sige, at det bliver en rigtig langvarig konsekvens, altså af en, hvad kan man sige, en umiddelbar følelse, som jeg lige har nu. Mm-hmm. Det er en lille bjørnetjeneste. Det er en bjørnetjeneste. Altså det der med, at det føles godt lige nu, men det er ikke noget, der bidrager til noget på længere sigt. Nej, og som du også siger, Lærke, det her med, at når det er, vi spiser på alt andet end sult. Alt andet end sult. Og der skal vi lige huske at nævne, det er meget, meget svært for mennesker at mærke sult. De spiser på vane, på klokslæt, på tider, på alt. Solskin, fejring, alt muligt. Alt. Men hver gang vi spiser på noget andet end det, der, hvor det ikke er sult, så spiser vi jo faktisk på en følelse eller en tilstand. Mm. Og hver gang vi spiser på andet end sult, så ødelægger vi faktisk kroppens mulighed for at sende signaler. Hvis du kender mig, så har du også hørt mig snakke om den her skide telefonlinje. Men jeg ser det lidt sådan, jeg synes, det er et godt billede, at vi simpelthen har en telefonlinje fra kroppen til os selv. Kroppen, den sender signaler. Den har muligheden for at sende et signal om sult, og den har en mulighed for at sende et signal om tørst, og den har en mulighed for at sende et signal om træthed. Men den kan jo ikke skrive en mail, kroppen, og skrive lige præcis, hvad det er, den har behov for. Og hvis vi tager alle følelser over en kamp, og spiser på det, så som du sagde der, nærkehjem, så bliver jeg ked af det. Så fik jeg noget at spise. Så var jeg træt. Så fik jeg noget at spise. At det bliver den samme autorespons, som kroppen den får. Altså løsningen er den samme. Ja, løsningen er den samme. At mad er løsningen på det hele. Ja. Og man kan sige, at der er jo stor forskel på, om man er træt, eller man har ondt, eller man er ulykkelig. Ked af det, eller man er sulten. Ja. Og det, der sker, det er, for det første får vi simpelthen ødelagt de her signaler. Vi kan ikke forstå, hvad det er, kroppen den fortæller os. Vi har ikke den her parlør. Og man kan sige, at som urmennesker, altså vi er jo skabt af naturen, og den her verden her, vi lever i, er jo et eller andet sted en illusion. Det er jo ikke det, vi er skabt til at leve i. Pizza vokser ikke på træerne, kan man sige. Og Danmark så heller ikke sådan her ud med marker alle steder i tidernes morgen. Altså, vi har jo skabt en eller anden kunstig verden. Og der skulle vi jo overleve på de her signaler. Mm. Når vi bliver bange, så skal vi beskytte os selv. Mm. Når det er, vi er træt, så skal vi hvile. Når det er, vi er sultne, så skal vi spise. Når det er, vi er tørste, så skal vi drikke. Jeg får faktisk nogle gange spørgsmålet det her. Nå, Patricia, hvornår skal jeg så drikke? Ja, det skal du gøre, når du er tørstig. Hvor meget skal jeg så drikke? Ja, du skal så drikke, indtil du ikke er tørstig mere. Og det er jo vildt vanvittigt. Ja, det kan jo godt lyde lidt, altså det lyder jo lidt tosset, men det er jo faktisk det, der sker. Men det er jo det, der sker. Altså, så læser jeg bare på mælketon, så står der, du skal drikke 1,5 liter vand, eller 4 liter vand, eller hvad man nu skal drikke om dagen, fordi at det er godt for dig. Du skal gøre sådan og sådan og sådan, fordi det er godt for dig. Og jeg tænker, hvad skulle vi gøre uden alle de her gavelsandheder? Hvad skulle vi gøre uden den her med mælketonke? Jeg kan ikke huske, at man var barn, når man sad og spiste cornflakes, så stod der alt muligt bag på den her cornflakes-pakke, og så blev man klogere. Og der har jeg virkelig læst mange af de her sandheder. Og,
man kan sige, at kroppen er jo skabt til at sende de her signaler. Dem skal vi have. Vi skal have de her signaler. Men vi har fået dem overdøvet, fordi at det bliver den samme løsning på alt, den sender. Mm-hmm. Altså, så er det mad, så er det mad, så er det mad, så er det mad. Så den sender signaler det, og så spiser vi, og så sender den signaler. Og hvad søren skal kroppen egentlig gøre? Mm-hmm. Til sidst, så bliver den døv. Den bliver døv. Den sender signaler og sender signaler og sender signaler og sender signaler. Og det er også derfor, at vi mange af os oplever, at vi har en krop, der faktisk skriger. Altså, vi skal huske at tage telefonen, når kroppen den ringer. Det skal vi. Fordi det er den eneste måde, at vi lærer at oversætte de her signaler på. Altså, hvad er det, den prøver på at fortælle os? Og når jeg bliver ked af det over et eller andet, så hjælper det jo ikke at spise. Men at kunne lære at håndtere den her følelse her i stedet for. Ja. Mm. Det er spændende. Jeg kommer til at tænke på det der citat, der er så rigtig, rigtig, rigtig godt, hvor man siger, hvis du ikke vil høre din krop skrige, så skal du lytte til den, når den hvisker. Ja. Og det er jo lige præcis det handler om. Det handler faktisk om, at hvis vi overhører alle de her små bitte signaler, hvor kroppen faktisk siger, jeg er utilpas, eller der er noget med mig, eller den bliver ved med at ringe nogle små opkald, og det overhører mig. Og til sidst så begynder den at skrige. Og lige pludselig bliver man enormt syg, eller enormt overvægtig, eller får enormt store problemer, og man kan næsten ikke forstå, hvorfor det lige pludselig kom. Altså, det er utroligt, hvorfor det lige pludselig kom. Men det er klart, at den er blevet en dulmet. Ja. Dulmet, og til sidst så bliver den virkelig nødt til at skrige. Noget, jeg også tænker over, det er det her med, at det er også noget, jeg hører. Jamen, altså, jeg kan jo tåle alt. Kan du tåle alt? Ja, altså, jeg kan jo bare spise, hvad jeg vil. Ja, altså det kan jeg jo sådan set også. Men altså, jeg kan jo spise, altså, der sker jo ikke noget ved det, jeg spiser. Ah, altså, man kan sige, ja, det kan godt være, at du ikke bliver overvægtig af din, hvad kan man sige, dårlige vane, eller din håndtering af dine følelser. Det kan godt være, at du ikke bliver overvægtig af det. Men det er da stadigvæk lige så skidt. Og man kan sige, den biokemiske konsekvens er at spise sukker på sine følelser. Ja, den er jo lige så slem. Hvis man kigger på cykelryttere og sådan noget, så får de jo altså også diabetes, fordi at de suger alle de her sukkerdrinks af den ene og den anden art. Altså, det gør jo lige så meget skade, og deres, hvad kan man sige, de får jo heller ikke håndteret alle de her ting her alligevel. Så det kan godt være, at kroppen ikke reagerer med overvægt. Men og det er jo derfor, vi er lidt ærgerligt, at vi er i et samfund, hvor vi har en sandhed, der hedder, at når du er overvægtig, så er det fordi, du er usund, og hvis du er slank, så er du sund. Ja, og det lige er jo lidt en lidt sjov sandhed også, fordi hvis du giver det samme til to mennesker, det samme usund kost, og den ene reagerer rigtig med at lære fedt, og den anden gør ikke, så er det jo ikke fordi, at det er sundt for den ene og usund for den anden. Nej. Det er jo ret interessant. Det skal vi huske. Jeg synes også det her med, som du sagde før, Lærke, det der med, altså at jeg ser det lidt som om, at vi er blevet i den her orale fase. Jeg skal lige sige, Lærke, hun er uddannet pædagog. Hendes første uddannelse var pædagog, så Lærke har jo super meget erfaring med alt det her med børn. Og jeg synes, det er interessant det her med, at vi ikke rigtig er kommet videre. Og det er jo, altså, og det er jo helt naturligt, alle børn kommer dertil, men det er som om, det er det, der er stoppet. Altså, det er der, vi starter, og vi oplever verden igennem vores mund. Og man kan sige, nu har vi ikke lige nævnt det, men der er jo mange ting, at vi stadigvæk gør igennem munden. Mm. Altså, at vi, nogen der spiser, nogen der ryger, nogen som drikker alkohol. Alkohol, ja. Altså, der skal ske noget med den mund der. Ja. Og sådan er det jo også med et lille barn, hvis vi kigger på et lille barn. Så fingrene er inde i munden, rører alt muligt ting ind i munden, for de oplever verden igennem munden og håndterer alting igennem munden. Ja, og der sidder vi lidt fast. Der kunne vi godt sidde en lille smule fast. Ja, yes. Men jeg tænker også det her med, at mine forældre gjorde jo det her, at de sagde, åh, lille skatter, ved hvad, går du ud og tager dig en lille kiks? Og det er jo selvfølgelig i kærlighed, det er jeg udmærket godt klar over. Der er ikke nogen onde hensigter. Der er ikke nogen onde hensigter, nej. Og det er jo noget, der er sket i generationer. Ens forældre har egentlig ikke tænkt over, hvilken strategi det egentlig var, og hvad der kom med. Nej.
Fordi sådan er de også blevet behandlet. Ja. Ikke også? Det er bare blevet videregivet. De har heller ikke lært at håndtere deres følelser på anden vis. Og så bliver det også meget svært at lære et barn at håndtere sine følelser, når man ikke engang selv helt ved, hvordan man skal gøre. Ja, så vi har faktisk aldrig lært det. Og man kan sige, hvis vi levede i en verden, hvor det hele det handlede om overlevelse. Altså, hvis vi går, det ved jeg ikke, 500 år tilbage i tiden, hvor samfundet så ret markant anderledes ud, og vores fokus var på at skulle overleve, skulle have noget at spise for at kunne overleve. Og nu har vi dækket de her behov, og vi står faktisk altså helt i den modsatte grøft, hvor det er blevet en værdi at have det godt. Altså, at vi har udviklet os så meget, at vi faktisk har overskud til at begynde at tage os af vores kvalitet i livet, ja, rent mentalt. Det har jo ikke været nogen ting, der, hvad kan man sige, der har været særligt dominerende før i tiden. Fordi det har været et andet fokus. Lever vi jo ikke altså hver dag at stå op og tænker, hvordan får jeg med? Nej. Forhåbentlig håber jeg ikke, der er nogen, der lever af jer sådan. Nej. Men de fleste af os lever ikke fra dag til dag, at vi skal stå op og finde ud af, hvordan får jeg mad i dag. Nej. Men vi har jo et overflod. Vi står op og tænker, hvordan undgår jeg at få for meget mad i dag? Og det er jo helt tosset, når man tænker over det, ja, at der kan være så stor en forskel. Så det er også klart, at hvis det er, man ikke har håndteret, hvis min tip-oldefars moster og søsters, altså mors fætters, at det ikke er noget, som har det her med at håndtere følelser, at det ikke er noget, der er blevet givet videre gennem generationer, så står vi faktisk som nogle af de første generationer, hvor at vi skal faktisk lære at håndtere vores følelser på en helt anden måde. Og derfor er det jo lidt en nytænkning. Det er også derfor, der opstår alle de her problemer her med vores problemer med vores følelser. Vi lægger mærke til, at nogle ting kan være svært. Fordi at det har været overskyggende. Altså det der med at klare dagen af vejen. Jeg kan da huske, da jeg var barn. Det er noget, jeg har fået fortalt senere. Men hvor at når min mor og morfar kom på besøg, så havde de et pund fars med. Fordi min mor, da hun var gravid med min søster, der lå hun i 8 måneder på sofaen, og hun var selvstændig, så hun måtte lukke forretningen. Og min far, han blev fyret på grund af nedskæring. Så de havde næsten ikke til dagen og vejen. Jeg opdagede det ikke. Men altså, vi skal ikke så langt tilbage, før fokus var noget andet. Vi ikke havde alt det her fokus på velvære, Og håndtere vores følelser, så vi er helt nye i det. Det er nyt for os. Det er nyt. Ja. En anden ting, som jeg også godt lige synes, vi skal snakke om. Fordi i forhold til det her med sukkermonsteret, som mange af jer kender. Nogen, der kender sukkermonsteret? Det er ham der. Ja, ham farlig der. Sukkermonsteret. Sukkermonsteret, det er jo ham, som når man har haft en hård dag, så er der en lille sukkermonster, der dukker op der, ikke? Ja, så skal man lige have noget. Og det hænger også sammen med vores følelser. Og det er også sukkermonsteret, som stjæler ungernes slik. Det er ikke dig, det er sukkermonsteret. Så når det er, at du lige pludselig tager dig selv stående ude i køkkenskabet, hvor du finder sådan en halvanden måned gammel blandt selv slik pose af ungernes, og åbner den og finder en vingummi, der engang har været rød, nu er den sådan lidt falmet og mat, og du står sådan her, og den er meget, meget hård, og så tænker du, ah, det kan da gå i en snævervinding. Der er noget sukkermonster over det. Ja, og det er jo selvfølgelig fordi, og det er et meget, meget vigtigt element. Det er meget, meget vigtigt. Nu skal vi høre efter. Fordi der er alle de her følelser her, men der er også sukkermonsteret, som spiller en kæmpe, kæmpe stor rolle. Jeg er jo selv diagnostiseret med en spiseforstyrrelse for mange, mange år siden. Og det, jeg fandt ud af på
min vej. Selvfølgelig var der også en masse følelser blandet ind i alt det her. Men jeg troede, jeg var dårligere, end jeg var. Mm-hmm. Rent mentalt. Fordi alle mine tanker, de gik på mad. De gik på, hvornår jeg skulle spise, hvornår jeg ikke skulle spise, hvad jeg skulle spise, hvad jeg ikke skulle spise, hvorfor jeg ikke skulle spise det. Jeg spiste på klokslæt. Ja, det var sådan lidt, er du sulten, Patricia? Nej. Nej, det er jeg ikke. Altså, og det her med signalerne, jeg kunne slet ikke mærke dem. Fordi jeg skulle jo tabe mig, så der skulle gå rigtig, rigtig lang tid, mellem jeg spiste, og jeg skulle undertrykke den her sult hele tiden. Det var så hårdt. Det var så hårdt. Altid at være sulten. Ikke at kunne sove, fordi man var sulten. Fordi jeg ville jo bare så gerne tabe mig. Og det jeg så også lærte på min vej der, det var, at det her med, at når man hele tiden frarøver kroppen næring, hele tiden fjerner næring, min krop den skreg på næring. Og kroppen den er jo så smart, at når den ikke får det, den har behov for, så beder den om mere. Det er derfor, at vi kan tage på McDonald's, og så kan vi ligge sådan inde på sofaen, og så har vi lige lyst til noget. Det er fordi næringsværdien i McDonald's mad ikke er, der er ikke så mange vitaminer og mineraler i, og det er ikke fordi vi ikke må spise McDonald's, men I forstår hvad jeg mener. Kroppen den bliver ved med at bære mere, indtil den har fået det, den skal bruge. Og da jeg så begyndte at fylde min krop op med næring, altså begyndte at give den alle de her gode næringsstoffer, jo, som er jo det, vi underviser i det fede liv, ud af rigtig mange ting, så oplevede jeg lige pludselig en ro. For det første, så kunne jeg spise mig mæt. Jeg kunne spise mig mæt. Jeg kunne spise mig tilfreds. Jeg kunne spise til, jeg ikke kunne spise mere. Og jeg fik ro i min krop. Og ikke nok med det, så tabte jeg mig. Og det var fantastisk. Det var magien. Det var magien. Der kom magien. Der kom magien. Og på den måde, det var startskuddet til at slippe ud af mit madfængsel. Det der med alle tanker, der kørte om, altså, det var til at blive sindssyg af. Det er den værste periode i mit liv. Og det, som jeg egentlig havde mest held med, det var at lade være med at spise. Fordi jeg kunne ikke finde ud af, hvad jeg skulle spise, uanset hvad jeg spiste. Så der var ikke noget, der føles godt. Og jeg var jo så i en situation, hvor jeg så frarøvede kroppen næring helt vildt, og jeg blev bare mere og mere syg. Mere og mere syg. Mere og mere dårlig. Og skulle have mere og mere medicin, og jeg fik diabetes, jeg fik fibromyalgi, jeg fik stofskiftesygdom, og min mave havde det dårligt, jeg fik inflammation, min hud havde det dårligt, jeg havde ingen energi, jeg kunne ikke sove. Der var alt muligt galt. Og jeg forstod selvfølgelig ikke inden, det var jo ikke en bevidst intention, men jeg var så optaget af, at jeg bare gerne ville tabe mig, fordi jeg var rigtig, rigtig overvægtig. Og som ung pige, altså ikke helt ung pige, jeg blev først overvægtig, da jeg ramte puberteten, så har man ikke lyst til at skille sig ud. Man har ikke lyst til at være anderledes, og man har ikke lyst til at skal være sådan en gumbetung trunte. Det har man bare ikke lyst til. Så for mig var det kæmpestort på alle mulige planer at lære at forstå det her med, jamen når det er, jeg spiser noget kulhydrat, som er meget, altså hvor der ikke er så meget næring i, men den biokemien i forhold til, jamen, så stiger mit blodsukker, så aktiveres insulin, så åbnes døren ind til cellerne, hvor at det overskydende kulhydrat læres som fedt, så falder blodsukkeret, så mærker man sult igen, så får man lyst til at spise noget mere, og så kører blodsukkeret op og ned. Og så er det klart, at hver gang blodsukkeret det falder, så bliver man ramt af den her, jeg skal bare have noget mere at spise. Men fordi at hovedet, jamen, du skal ikke spise, for du bliver tykkere og tykkere og tykkere og tykkere, og du får det værre og værre og værre, så stop med at spise alt det lort. Det er roden til alt ondt. Og man bliver virkelig, virkelig dårlig af det. Og det er jo super fantastisk, at så mange her i det fede liv slipper ud af det her. Og så har det her mindset med, som du startede med at sige, Lærke, så spiser vi alle sammen på vores følelser. I større eller mindre grad. Ja, i større eller mindre grad. Nogle gør rigtig meget. Ja. Nogle gør ikke så meget. Og nogle gør mindre. Men jeg tror ikke, at altså, generelt med mindre man har virkelig dykket ned i det her, taget en eller anden uddannelse, der lige præcis kobles op på det her, så,
så tror jeg ikke, at vi generelt er ret gode til at tage os af sin alder. Nej. Og vi er ikke ret gode til at tage os af vores følelser. Og man kan sige, det er jo som jeg sagde også, der er jo to sider af det. Der er den ene side af, at, eller der er faktisk tre sider af det, at den ene side er, at man får noget ind, som man ikke har brug for. Den anden side er, at man får ikke taget sig taget af det, som er galt. Og den tredje side er egentlig også, at man øver sig ikke i at blive bedre til at tage sig af det. Nej. For man bliver jo ikke dygtig til noget, man ikke øver sig på. Man er nødt til at øve sig. Så man og vi øver os bare. Vi bliver nødt til at øve os. Og man er ikke verdensmester fra starten af, ligesom Patricia sagde helt fra starten af. Det her, det er ikke, at nu har vi snakket om det her, og få nogle redskaber måske til at finde ud af, hvad er det, jeg skal gøre. Men det er ikke ens betydende med, at ved du hvad, så fra i morgen af, så gør jeg ikke det mere. Nej, og det jeg oplevede i starten, da jeg begyndte at arbejde med det her, det var, at det var færre og færre gange. Mm. Ja, altså... Man skal kigge på sin udvikling. Ja, lige man skal præcis. Ikke kigge efter sit resultat lige her og nu. Nej. Man skal kigge efter, hov, nu gør jeg faktisk det her i lidt mindre grad. Det kunne jeg godt gøre 5 gange på en dag, nu har jeg kun gjort det 2 gange. Hold da fast, nu er jeg faktisk kommet et stykke. I stedet for hele tiden at kigge på, at man skal i mål. Ja. Man skal også nogle gange fejre, at vi faktisk bliver bedre til det. Ja. Og det var det, jeg oplevede, det her med, at jeg blev bedre og bedre og bedre. Jeg gjorde det færre gange. Og til sidst så slap det jo. Så gjorde jeg det ikke mere. Jeg håndterer ikke mine følelser med mad mere. Og det er en kæmpe befrielse. Utrolig. Og man kan også sige, at I kan godt forestille jer, at når man begynder at tage sig af det, man føler, så dukker det heller ikke lige så meget op mere. Så hvis man bliver ved med at føle et eller andet... Kommer der en udvikling i det? Ja, og fordi man får egentlig lappet det. Ja. Jeg tænker nogle gange på ligesom et barn, der måske skærer sig. Og så siger man, om her er plaster. Så putter man plaster på. Så næste gang, så skærer de sig igen. Så putter man plaster på. Hvad med at få fat i den kniv der, og finde ud af, hvordan... Ja. Hvad, det skal du lade være med det der, eller et eller andet. At man ikke bare putter et plaster hen over. Ja. Det er det, maden faktisk er. Det er, den putter sådan lidt... Det er plaster. Et usynligt plaster hen over. Og så får vi ikke rigtig kigget på, hvad er der inde under plasteret. Nej, lige præcis. Jeg tænker også, der er et element, som jeg har oplevet rigtig mange gange. Det her med, at... angsten for at komme i mål. Altså, det er jo ikke nogen hemmelighed, at der er mange, der kommer til os og er overvægtige. Og der er rigtig, rigtig mange, der kommer, der er syge. Og det, jeg sådan oplever, det er, at selvom vi hader at være overvægtige. Vi hader det. Vi hader at være syge. Vi hader det. Og mange af vores tanker går på, at hvor meget vi hader det. Mm-hmm. Og hvor træt af det vi er. Så er der altså også noget tryghed i status quo. Og vi vinder også. Altså, der er lige meget, hvad vi gør, og hvad for nogle situationer vi står i. Så vil vi slet ikke stå der, hvis vi ikke vandt et eller andet. Nej. Og man vinder noget, når man er overvægtig. Ja. Og man vinder noget, når man er syg. Og så kan man godt sige, ej ja, men det er jo da meget bedre at være rask, og det er meget bedre at være tynd. Ja, men hvis vi ikke er bevidste om, hvad det er, vi vinder i den tilstand, vi er... Så er vi ikke klar over, hvad vi mister. Så er vi ikke klar over, hvad vi skal sige farvel til. Ej. Og hvad vi vil bytte det ud med. Ja. Så det her, det er faktisk en enorm vigtig pointe, at man ved, hvad det er, man får. Ja. Og nogle gange, så får man jo noget, som man ikke rigtig har lyst til at sige ret højt. Altså, man får en undskyldning for at lade være med at bidrage så meget, eller undskyldning for ikke at... leve op til sit fulde potentiale, at man kan sådan gemme sig lidt, ja. Og man kan lige putte sig lidt. Og, ja. Der er mange ting, man kan vinde, og det er jo også en vinding, at man får det. Ja. Selvom den ikke er super positiv. Ja. Så får man en undskyldning. Ja. Jeg plejer faktisk at kalde lidt, at man udskyder sin lykke. Mm-hmm. Fordi, at, kender du ikke også det her med, at jamen, når jeg har tabt mig, så... Der var lige en telefon, der ringede. Når det er, du giver flæskesvær næste gang. Til alle. Hvor mange er der på? at det der med at ankomme i sit mål. Altså, når det er, at jeg har tabt mig, så får jeg ham, min soulmate, så møder jeg ham.
Når jeg har tabt mig, så får jeg det der job, jeg drømmer om. Så tør jeg at gå efter det. Når det er, jeg har tabt mig, så... Så er jeg et helt andet menneske. Så er et helt andet menneske. Når det er, jeg har tabt mig, så bliver jeg lykkelig. Men, og vi kan bruge rigtig, rigtig mange tanker på, jeg vil bare gerne have det bedre. Alligevel, så går vi op og spiser den der pose tips eller et eller andet. Vi kommer til at sabotere det en lille smule, og det er fordi, der er noget, vi er bange for. Vi er bange for, hvad vi mister. Vi er bange for, hvad vi mister. Ah, men jeg vinder og alt muligt. Ja. Men når du er klar over, hvad du mister, det er der nøglen, den ligger. Fordi vi mister jo i hvert fald et værktøj i værktøjskassen. Fordi lige pludselig, så kan vi ikke gå op og spise det her chokolade. Og vi skal bare lige huske på, det er nemmere at lade være med at spise chokolade. Det er nemmere at lade være med at spise chokolade. Fordi når det er, man skal spise chokolade, for det første, så skal man tage jagt på. Så skal man køre op i Rema, og så skal man finde det her chokolade, og så skal man betale for det, og så skal man hjem og skal putte det ned i skuffen. Og så skal man have en lejlighed til at spise det, og så skal man rejse op og åbne pakken og spise chokoladen, og så skal man synke det, og så skal man have ondt i maven, og så skal man have dårlig samvittighed, og så skal man slå sig selv oven i hovedet, og så skal man bebrejde sig selv, og man skal tænke, du er også et skvat, og du har ryggrad som en regnorm, og la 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 la. Det lyder som en meget, meget svær ting at spise chokolade. Prøv, det er kraftigt. Undskyld. Der skulle jeg lige til banden. Ja. Det er sørme nemmere. Eller hvad? Men det er jo ikke sådan, vi ser det. Nej, men i bund og grund er det jo meget nemmere at lade være. Ja, det er nemmere at lade være. Og jeg synes, at det er meget vigtigt, at vi lægger mærke til den her... Altså, jeg hører det rigtig meget, det her med, at jeg vil bare gerne have det bedre. Okay, men et eller andet sted, excuse me, så kan alle mennesker jo tabe sig. Alle mennesker... Hvis jeg låste dig ind i et bur, og smide nøglen væk, så ville du blive meget tynd. Ja, så er du blevet meget tynd. Ja, hvor skulle du tage det fra? Lærke har jo har været ret tryndet. Det er han ikke mere. Det er, fordi jeg puttede dig ind i et bur. Det er den måde, vi gør det på. Men hvis det var, at jeg puttede dig ind i et bur, jamen, så ville du tabe dig. Hvis vi har nok værdi på det, hvis vi er villige til at betale prisen, hvis vi kan mærke det, hvis vi kan se det, hvad vinder jeg ved det, så er vi villige til at gå rigtig, rigtig langt for det. At det så ikke føles særlig rart at sidde i et bur og sulte, altså, det er ikke særlig sjovt undervejs. Men i bund og grund, så kan alle altså tabe sig, hvis det er det, vi vil. Det, som det så vidt handler om, det er at gøre det på den måde, hvor det føles fantastisk. Det, vi også lige skal huske på, det er, at det ikke er særlig sundt for kroppen at sulte, så vi er jo nødt til at fylde den op med noget næring. Men i bund og rundt kan alle tabe sig. Så når nogen kommer til mig og siger, at jeg kan ikke tabe mig, så siger jeg, det kan du i hvert fald tro, du kan. Det kan godt være, at du ikke er villig til at lave alle de her, sy din mund sammen for det. Men du gæder med at tro, at du kan tabe dig. Så det er jo det her med, hvor meget vi vil betale for det. Hvor meget vil vi betale for at vinde noget? Den er også rigtig, rigtig vigtigt. Og en ting også, jeg kommer til at tænke på, når du siger det der, der kommer jeg til at tænke på det der med, at vi kan være rigtig gode til at fremkalde, de ting, vi beder om. Og det vil sige, hvis jeg siger, jeg vil ikke være tyk, jeg gider ikke være tyk mere, jeg gider ikke være tyk mere. Jamen, så er det jo det, man siger til sig selv, det er, vær tyk. Du må ikke tænke på en rød cykel, Lærke. Du må ikke tænke på en rød cykel. Og så det vil sige, når man hele tiden tænker på, jeg vil ikke være syg, så bliver det lidt vores det, vi kommer til at fokusere på. Ja, og det bliver lidt vores verden. Ja. Og man hele tiden er i følelsen af at være tyk, og kigge på, at man er tyk, og så det er det, vi fremkalder. Så selvom vi kan have det som pesten, så er det det, der hele tiden bliver vores virkelighed. Mm-hmm. Jo mere vi tænker på det, jo mere vi mærker det, jo mere vi føler det, så trækker vi det jo op i vores virkelighed. Og det er i hvert fald vigtigt, at man fokuserer på der, man gerne vil hen, ja, i stedet for der, man ikke vil være. Ja.
Så hvis man ikke vil være tyk, og man ikke vil være syg, så er det i hvert fald ikke det, man skal sige til sig selv hele tiden. Eller jeg er uduelig, jeg kan ingenting, og jeg kan ikke tage mig sammen. Og jeg... Fordi så kan man ikke tage sig sammen. Så derfor er det enormt vigtigt at sige det til sig selv, man gerne vil. Ja. I stedet for at sige det til sig selv, man ikke vil. Så det er bedre at sige, jeg er slank. Jeg har det godt. Ja. Hvis man skal sige noget, der handler om... Eller jeg er på vej, jeg bliver det lige om et øjeblik. Ja. I stedet for at sige, jeg er for tyk, jeg er for tyk, jeg er for tyk. Ja. Så er det det, der bliver ens virkelighed. Yes. Ja. Noget, jeg også synes, der er rigtig, rigtig spændende, det er de her ting, de her koblinger, vi får lavet. Jamen, når jeg er på ferie, så skal jeg have is hver dag. Jeg skal også have alkohol i hvert fald nogle dage om ugen. Mm-hmm. Jeg skal en masse, nu er det jul, nu skal jeg have det, alle de her ting her. Så vi får ligesom koblet det sammen med noget, uden rigtigt at lægge mærke til, hvad vi egentlig vinder ved det. Vi har fået lavet nogle sandheder omkring, jamen når jeg er på ferie, så skal jeg. Jeg kender det så godt. Ja. Jeg har sådan en god historie, må jeg fortælle? Ja! Vi kan godt lide gode historier. Åh, ja. Jeg havde engang et sommerhus for mange år siden. Og hver gang jeg skulle i sommerhus... Det er godt, du har fået et nyt sommerhus. Ja, nu har jeg fået et nyt sommerhus. Det var det gamle sommerhus, det gør vi heldigvis ikke det nye. Nej. Men i det gamle sommerhus, der tog jeg op, og uden jeg egentlig vidste det, så har jeg lavet en ramme, der hed, når vi er i sommerhus, så skal vi hygge os. Så skal vi have rundstykker om morgenen, vi skal have, ned til fiskemanden, og vi skal have alt muligt halløj dernede fra, vi skal til slagteren. Så midt på dagen, der skal vi lige ned have isen nede på torvet, og så skal vi hjem og have den store middag, og så om aftenen, der skal vi lige have slik og chips og is. Hold da. Ja, det var meget voldsomt. Og det, der var i det, det var, at den var så stærk, den der... sådan er det i sommerhuset, vi skal hygge os. Sådan er det i sommerhuset. Den var så stærk og så stor for mig, at jeg fik slet ikke lagt mærke til, hvor dårligt jeg havde det. Jeg havde ondt, altså det gik rigtig fint ind til middag, cirka. Så skulle jeg egentlig have en middagslur, eller hen over eftermiddagen, for der var jeg fuldstændig udkørt, alt det spisen der. Og så klokken 9:30 om aftenen, så havde jeg så ondt i maven, og jeg var så dårligt tilpas. Men sjovt nok. Så næste weekend, vi skulle i sommerhus, så gjorde det samme igen. Og år efter år. Og jeg blev ved, og jeg blev ved, og blev ved. Fordi på intet tidspunkt spurgte jeg mig selv om jeg havde det godt med det. Fordi det var bare rammen, når vi skulle i sommerhus. Og sådan tror jeg også rigtig mange mennesker tænker, nu er det weekend, så kan vi jo ikke spise det, vi har gjort mandag, tirsdag, onsdag. For nu er det jo weekend, men spiser noget andet om lørdagen. Ja. Og vi laver sådan nogle sandheder, som faktisk kommer til at være nogle barrierer for, hvad er det egentlig, jeg gerne vil? Eller egentlig at mærke ordentligt efter, hvad det egentlig er. Og det er også alt det her med, at vi tror, at altså, bare fordi man hører noget mange gange, oplever noget mange gange, så gør det jo ikke mere sandt. Nej. Altså, det er jo ikke sådan, man skal. Ligesom, hvis jeg siger til en, prøv, du kan jo spise grøntsager til morgenmad, du kan godt spise broccoli til morgenmad. Nej, det kan jeg da ikke. Nej, det kan jeg da ikke. Det siger min mave nej til. Ja. Eller et eller andet. Altså, jeg tænker, hvis du skulle, så kunne du nok godt. Ja. Altså, det er jo ikke sværere end den her. Ej, det kan man ikke. Det kan man ikke. Nej. Vi får lavet en masse begrænsende overbevisninger. Mm-hmm. Og du er jo også super begrænset i din overbevisning her, fordi du bliver begrænset i, jamen, når man er i sommerhus, så gør man alt det her. Mm-hmm. Så overvejer jeg ikke engang at gøre det på en anden måde. Nej, nemlig. Den er så fastlåst, at jeg ikke overvejer, selv når jeg sidder til sidst og er lige ved at dø, skulle jeg sige, og har ondt i maven, og så skal det sidste slik jo spises. Ja. For det er jo købt. Ja. Og sådan er det som. Og så får man næsten lavet en historie, ikke også, om at det er bare så hyggeligt. Men vi får ikke lige stoppet op og mærket efter, er det egentlig så hyggeligt? Det var ikke så hyggeligt. Nej. Jeg var jo dårlig. Ja. Og jeg kan faktisk huske, at det var ikke mig selv, der blev opmærksom på det. Det var faktisk, fordi min mand, han sagde til mig en eller anden, hvor vi skulle, jeg tror, vi skulle se en film, eller vi skulle et eller andet senere, når børnene var puttet, så skulle vi se en film eller sådan noget, som han gerne ville se sammen med mig. Og jeg plejede at være super træt, fordi jeg var helt spist ned og havde helt beskidt. Så spist ned. Og så siger han, og så siger han nemlig til mig, der sidst på eftermiddagen, du spiser da ikke helt ned i aften, vel?
spiser mig ned. Hvad mener du? Ja. Altså, ja. Og der, det var første gang, det sådan rigtig gik op for mig, hvad det egentlig var, jeg havde gang i. Ja. At det egentlig ikke var særlig rart. Og han egentlig havde lagt mærke til, at det var ikke særlig hyggeligt at være sammen med dig, fordi hver eneste gang vi så måske, så er du dårlig. Ja. Så er man ikke super godt selskab. Nej. Så det kan sidde og se en film og snakke om filmen og sådan noget. Hvis der man ligger... Ja, eller... Ja, eller sover. Ja, lige præcis. Nej, så... det var super interessant. Ja. Ja. Og det er jo fantastisk, og det er jo igen bevidstheden. I bund og grund, så når man lever DFL, så er man jo rigtig, rigtig langt hen ad vejen, hvor man får arbejdet med sin mindset, og man får lært alt det her med kroppen og så videre og så videre. Det at spise på sult hjælper jo enormt meget, fordi at så hjælper det os til, at når følelserne kommer, og jeg er vist ikke sulten nu, så springer jeg lige over. Ja. Og så står man jo lidt med følelsen, hvad søren skal jeg lige gøre ved den? Ja, lige præcis. Og man finder måske også ud af, jamen jeg spiste ikke på min følelse nu, og det døde jeg ikke af. Og få en erfaring med, at der er faktisk følelser, der kommer op i løbet af dagen, som ikke lige ligger til spisetid. Ja. Og det skete der faktisk ikke noget ved. Nej. Nemlig. Og det er det med at drage gode erfaringer, som man kan gentage. Ja. Fordi vi gentager det, vi gør hele tiden. Så vejen ud og nu ser vi vejen ud. Det vi ser ikke ud. Nøglen her er den. Gør det. Lige præcis. Vi ser vejen ud, fordi det er noget, vi skal øve os på. Vi bliver altid presset, når vores vilkår forandrer sig. Det skal vi lige huske på. Fordi... Og det vil kalde? Det vil kalde på noget, fordi så bliver man fyret, og så bliver man uvenner med sin bedste veninde, så dør hunden. Eller hvad det nu kan være. Så er det nogle vilkår, der forandrer sig, og så kommer vi til at vende tilbage til det trygge, velkendte spis på vores følelser. Mm. Altså, det er der, hvor det kan gå galt. Og det er jo derfor, at vi synes, at det vidlige også er fantastisk, fordi vi får ligesom håndteret alt det her. Men jeg tænker, vejen ud af det, vejen ud. Mm. Vi skal øve os for det første. Vi skal øve os. Det er en øvelse. Vi skal øve os på at håndtere følelsen. Og så skal vi anerkende, nu sidder jeg lige og klapper dig her på. Det er lejlakke. Ja, så skal vi anerkende, at det er okay at være ked af det. Mm. At når det er, det sker. Det er så rigtigt, det du siger. Altså, jeg elsker det. Ja. Altså, når du siger, at virkelig anerkende det der med, at, fordi det er så tabuiseret. Ja. Vi må næsten ikke føle noget mere. Nej. Fordi vi skal være glade hele tiden. Ja. Og så går det ud, at det hele kører. Ja. Nemlig. Men, sådan er der ikke nogen, der har det. Nej, der er ikke nogen, der har det sådan. Alle er ked af det. Ja, men han har også øvet sig på et eller andet tidspunkt. Jamen, han har også været ked af en gang. Ja. Men det er bare så vigtigt at anerkende selv og sige, jeg er ked af det i dag. Ja. Det er jeg faktisk. Ja. Jeg er super ked af det. Og hvis jeg ikke var ked af det lige nu, det er måske også okay at være ked af det her. Ja. Og jeg kan godt mærke, at den ind imellem, sådan der kommer lidt en lille snært. Altså, for eksempel for ikke lang tid siden, der døde min morfar. Det er jo ikke noget, man kan øve sig på. Mm-hmm. Altså, det er jo ikke en gang om året, ens morfar dør. Nu min morfar, han hængte virkelig, virkelig, virkelig i. Så vi har fået at vide, at det har været på sidste, gået på held rigtig mange gange. Jeg er blevet kaldt hjem alle mulige steder fra, fordi nu... Men damn, han vågnede op og skulle på fisketur dagen efter, og det er faktisk ikke engang løgn. Altså, så han var virkelig, virkelig, altså han var det mest stædige menneske i live, og det var han så også, da han skulle herfra. Han, der er ikke nogen, der skal. Men der fik jeg også selvfølgelig en følelse, det er klart, jeg blev super ked af det, jeg var ikke vant til, at min morfar, han tager herfra. Og der fik jeg den her gammel, fordi det er ret voldsomt med et dødsfald. Den der, det var som om, nu skal jeg have et eller andet. Men i stedet for at tage noget, så mærkede jeg efter, hvad det her det handler om, det var ret åbenlyst. Mm. Men jeg er ked af det. Okay, jeg er ked af det. Så nej tak, jeg skal ikke have noget at spise. Det er okay at være ked af det. Mm. Det er okay at være i følelsen. Og det går ikke væk. Og jeg så spiser en Snickers. Han er der stadigvæk ikke i morgen. Selvom jeg har spist 50 Snickers. Jeg er stadigvæk lige så ked af det. Men jeg kan godt spise så mange Snickers, at jeg får ondt i maven.
så jeg ikke kan mærke det. Eller jeg går fuldstændig sukkerkold. Ja, så fokuset kommer over på noget. Ja, lige præcis. Jeg kan godt banke mit hoved ind i væggen, så jeg får så ondt i hovedet, at jeg ikke kan mærke den her følelse her. Og det er jo også det. Det er jo strategi igen. Det er jo et værktøj i værktøjskassen, det her med følelser. Om man skærer sig i armen, eller om man... Slippe væk fra det, man ikke ved, hvad man skal gå ved. Ja, fordi, og man kan sige, han kom jo ikke tilbage, uanset hvad jeg gjorde. Men jeg var jo ked af det. Det var jo en følelse. Og den skulle jeg have lov til. Så bare anerkendelsen, Lærke. Mm-hmm. Bare anerkende mig selv og sige, prøv, det er jo helt okay. Du må godt bare være i det. Men nej. Også at vende den om og så sige, hvis nu du var ligeglad lige nu. Hvis du var ligeglad med, at din mor, for han var død, og du kommer ikke til at se ham igen. Nej. Og du var fuldstændig ligeglad, så vil der være noget måske lidt galt med dig. Ja. Så i stedet for at så sige, at nu er der vist nok, nu er jeg helt vildt ked, hvad skal vi gøre ved det? Skynd mig at slippe væk fra det. Og så sige, jamen det er jo det mest naturlige i hele verden, det er der at være ked af, når man mister nogen. Ja, lige præcis. Så det behøver ikke at blive gemt væk. Nej, så hvis vi kan øve os i det. Hvis vi kan øve os i at være i følelsen, jeg lover dig, at den skal nok gå væk. Og jeg lover dig også, at det er så bedre af det. Ja. Men det bedre er at betale sig af, end at blive lagt låg på. Chokoladen fikser ikke problemet. En slikkepind har aldrig fikset noget problem. Og når problemet går væk, eller det, der går ondt, følelsen går væk, så har du bare fået dig et ekstra problem. Og det føles ikke særlig rart. Du har fået problemet med selvbebrejdelse, med skyld og skam. Du har måske også fået overvægt blandet ind i det. En insulinubalance, alt muligt, har du fået blandet ind i det her. Og du er kommet længere væk fra dit mål. Dit mål, du er også kommet længere væk fra at kunne blive dygtig til at tage dig af dig selv, af dine følelser. Og så handler det om, at når man så kommer til at spise på sine følelser, så skal man ikke slå sig selv oven i hovedet. Det er vigtigt. Man skal ikke slå sig selv oven i hovedet. Så skal man sige, okay, nu håndterer jeg det her på den her måde den her gang. Mm-hmm. Jeg er klogere i dag, end jeg var i går. Og i går er jeg klogere, end jeg var i forgårs. Mm. Og man kan sige, så kan det være, at man ikke spiser så meget næste gang. Altså, eller man gør det samme næste gang og siger, hov, der skete det igen. Ja, det skal jeg godt nok lige være opmærksom på. Hvad er det? Kan jeg lægge mærke til noget? Kan jeg fange det lidt før? Og i bund og grund, bevidstheden gør bare enorm stor forskel. Ja. Fordi det er bevidstheden, der skal være det første skridt til, at vi kan ændre det. Jeg bliver simpelthen nødt til lige at nævne timeglasset. Yes. Jeg nævner lige timeglasset, fordi jeg synes, det er et rigtig, rigtig fint billede. Hvis du forestiller, at du har et timeglas. I toppen er der noget sand, og i bunden er der noget sand. I bunden, det sand, der ligger i bunden, det symboliserer den tid, der er gået. Det som er i toppen af timeglasset, det er den tid, vi har tilbage. Der er ikke nogen, der ved, hvor meget tid vi har tilbage. Vi håber, at vi går i seng i aften og står op i morgen, og sådan skal vi også leve. Det er også det, vi skal tro på. Men vi ved det i princippet ikke. Hvis du spørger en 15-årig, så er jeg sikker på, at han siger, at jeg har et halvt århundrede tilbage at leve i. Men vi ved det i princippet ikke. Vi har sådan en tendens til at ligge og rode rundt nede i det sand, som der er gået. Altså fortiden. Alle de dårlige erfaringer. Alle de gange, vi har fejlet. Alle de gange, vi har været dumme. Der, hvor vi er faldet i. Der, hvor vi har ryggrad som en regnorm. Alle de nederlag, vi har. Problemet er, at vi kan ikke gøre noget ved det. Der, hvor vi kan gøre noget ved, det er det sandkorn, der løber igennem lige nu. Det er der, vi har magten. Hvis det er, at vi prøver på at ændre på det her sand, der er løbet igennem, det svarer til at ændre, hvornår vi står op i morges. Det er ikke muligt. Det er noget, der er gået. Det vi kan, det er, at vi kan tage alt det her sand her, og så kan vi lære af det. Vi kan blive klogere. Vi kan sige, okay, jamen, jeg fik spist på min følelse, det har gjort i 10 år, det har gjort i 20 år, det har altid gjort. Men hvad vil du med resten af dit liv? Hvad vil du med resten af dit liv? Vil du fortsætte med at træffe de gamle dumme beslutninger? Dumme beslutninger? Vil du blive ved med at være i det samme? Eller vil du skifte retning og tage magten i det her sandkorn her, som løber igennem? Når det er, at vi bliver ved med at rode rundt ned i alt der, så skaber det... der var lige en alarm. Så skaber det en nutidig følelse af det, som er sket. Det vil sige, når vi bliver ved med at pøle rundt ned i det der, så trækker vi det op i vores nutid. Og så, ja, der er nogen, der har været slemme ved os. Der er nogen, der har været slemme ved os alle sammen. Vi har været uheldige. Vi har været uheldige. Træls vilkår. Træls vilkår, vi har stået i. Det, vi skal lære at skelne imellem, det er, hvad vi kan ændre på.
og hvad vi ikke kan ændre på. Vi kan ikke ændre på, om det regner. Vi kan ikke ændre på, at der ikke kommer hvid jul, for det gør der højst sandsynligt ikke. Vi kan ikke ændre på, at drengen han falder på cykel. Vi kan ikke ændre på det. Men der er nogle ting, vi kan ændre på. Der er nogle ting, hvor vi har magten, hvor vi har et valg, og hvor det er vores ansvar. Det er ikke vores forældres skyld, at vi er overvægtige. Det er ikke vores søsters hunds, mosters fætter, der er skyld i. Det er ikke alle mulige andre. Det er vores eget ansvar. Og vi vil så rigtig, rigtig gerne. Der popper alt muligt op. Vi vil så rigtig gerne lægge ansvar fra os. Og det giver super god mening. Problemet er bare med det. Det føles også rigtig rart at lægge ansvar fra. Ja. Problemet er bare, at det er en dødsejler. Ja. Fordi når vi lægger ansvar over på andre, så har vi ingen magt selv. Nej, og vi vil super gerne have magten. Så vi skal holde ansvaret hjemme. Ja. Så hvem har magten i dit liv? Det har du. Ja. Ja, vi kan sikkert se, at tiden her den begynder at smutte. Når det er, at du mærker en følelse, og du får lyst til at spise på den, så kan du vælge at sige nej tak, men at sige tusind tak for den her læring her, som jeg får ved at stå i den her situation her igen og igen. Husk, du er klogere i dag, end du var i går. Vi lærer hele tiden. Vi øver os. Det har været super fantastisk. Vi har en deadline på en time. Vi skrev 5 minutter over i dag. Vi er super gode. Vi øver os. Ja. Vi øver os. Ja. Næste gang er det en time og 4 minutter. Ja, lige præcis. Bare der er fremdrift. Vi holder igennem et foredrag her i januar, hvor vi skal snakke om min sandhed om sundhed, som er super, super interessant, som er toppen af poppen. Der skal du selvfølgelig med. Det bliver lagt ud her i det fede fællesskab, og du, you don't want to miss it. Tusind tak for jer. Det er så dejligt, at I gider at sidde her og høre på os. I kunne jo lave alt muligt andet, end at sidde og høre på os. Ja. Det er vi meget, meget taknemmelige for. Jeg håber, at det giver en lille smule mening. Lad være med at være for hård ved jer selv, hvis det er, det hele ikke giver mening. Vi øver os, og mange gange så skal man have tingene at vide rigtig, rigtig mange gange. Vi vil ønske jer en helt fantastisk jul og et mega fedt nytår. Pas på jer selv. Tak for det. Tak for i dag. Hej. Hej.